Hej alle sammen og velkommen til Thisted News. Så er vi videre til Roledsalen, hvor der er musikopstart. Jeg sidder her med Leander og Rasmus Bæk. De er lige ved at danse. Var det dig? Det var sjovt. Okay. Hvad lavede I? Vi dansede, og så sang vi noget afrikansk. Ja, kan du prøve at synge lidt? Nej, Okay, det kan I ikke. Og råb på afrikansk, tror jeg. Og hvordan er det? det er sjovt nok. Hvad synes du? Jeg forstår ikke. Du forstår det ikke? Nej. Jamen, det lyder sgu ikke for godt. Er det mærkeligt at råbe på afrikansk? Ja, det er du, når vi sprog. Ja, det er meget. Nu er vi sendt også til Dortesgruppe, hvor de laver mad. Og vi ved ikke helt, hvad de skal lave nu, men det vil vi ikke nå. Hvad laver I? Okay. Er der, hvad er der i? Jamen, der er sådan noget forskellige Okay. Så I bruger alt det der normale ingredienser? Ja. Og her med Rasmus, som også er med i madkundskab. Og jeg hørte noget, om I laver fladbrød. Ja, det gør vi. Er det, har I smagt det? Nej. Har du smagt det før? Nej. Har du forventninger? Nej. Det vil sige, du tror ikke, det kommer til at smage godt? Nej. Ja. Jeg kan se, at jeg har Dorte som lærer hende. Er hun god? Ja. Kan hun finde ud af det? Ja, nej. Ja. Jamen, jeg tror, det var det. Dorte, som har eleverne her i madkundskab, og kan de finde ud af det? Det kan de rigtig godt. Jamen, og I laver fladbrød? Ja, vi laver afrikanske fladbrød, som vi skal spise til noget suppe lidt senere efter de store frikvarter. Hvad er det for noget suppe? Det er noget kyllingesuppe med noget grøntsager i. Jo. Jamen, jeg tror, det var det. Vi går til biblioteket ved Bertram over nogle andre 6. klasser. Vi kommer nok til at se Bertram mest, men kom med. Her med Bertram fra 6. A, som har medieproduktion som emne her i emneugen. Og hvordan er det? Jamen, det er rigtig spændende. Fordi vi skal lave animatorfilm og artikler og sådan noget. Artikler, er det sådan noget som aviser? Ja, det er det. Hvor vi skal fortælle en masse fakta om landet. Mm. Hvad hedder det? Kan du fortælle noget om Burkina Faso, sådan om menneskene? Ja, altså, de er vel fattige, og de har ikke så meget mad. Og så, ja, så Fattige? bor de i sådan nogle lærehuse. Fattige? Er du fattig? Hej, jeg har rigtig mange penge, du. Hvor er ikke mange penge? Han vil stå her. Jeg mener, det er nu.